Hej og velkommen til denne video. I dag skal vi lave Oreo challenge. Oreo challenge. Jeg tror den er helt ny. Det handler sådan om, du får lige en Oreo. Ikke spise den. Okay, kom her. Det gælder om, at hvis nu vi har en Oreo, vi har købt noget med dobbelt creme indeni. Så hvis nu du tager dem her, ja, så har vi der indeni. Og så gælder det om, hvem der først kan slikke det rent. slik det af rent. Altså det er hvide indeni. Og man må ikke bide det af. Man må kun gøre sådan her. Okay? Okay? Nej, det må du ikke. Du snyder. Okay, så vi spiser lige den her. Mm-hmm. Mhm. Okay, jeg er klar. Det er 3, 2, 1 nu. LOL! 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 Ej. Jeg vandt. Nej, jeg vandt. Jo. Du snød på tænderne. Nej, jeg gjorde. Det var vildt nemt, så vi gør det igen. Det var vildt nemt. Så jeg lavede den også i går. Du bare Med min bror. opvarme. Det var klart. Mhm. Tag du ind? Nej. 3, 2, 1. Færdig. Ej. Nej, jeg gør den. Okay. Ses. Det var videoen. Husk at like, abonnere og skriv en kommentar til en ny video. Ja.